YouTube. Altså i dag der laver vi en Q&A, og sig hej til Noah. Noah, kan du lige sige hej? Halløj. Og jeg hedder Niklas. Okay, vi starter nu. Det er en Q&A, så vi starter nu. Niklas, Noah, hvad er dit yndlings PS3-spil? Black Ops 2. Okay, mit det er Battlefield 3 og GTA. Vil du helst have Saints Row 4 på PC eller PlayStation 3? Det er nok PC. Sammen med mig, fordi jeg kan få mods. Kan du lige at se Jeppe K? Ja, Kan jeg selvfølgelig. også. Kan du lige slik? Ja, Det kan jeg det også. kan du også. Kan du lige is? Og ja, jeg kan også godt lide is. Og det kan du også. Kan du lide PlayStation 3? Det kan jeg, og det kan du også. Spiller du Black Ops 2? Ja, Spiller du og Saints det kan du Row? også. Ja, Spiller du GTA? ja. Og jeg spiller også alle de tre ting, jeg lige spurgte om. Så er det lidt Saints Row. Ser du Spider-Man? Det er nemlig kedeligt. Undtagen Ultimate Spider-Man nogle gange. Det gør jeg faktisk ikke. Hvor skal du hen på sommerferie næste år? Jeg skal til Kroatien og sejle en båd. Okay, jeg skal til Kalifornien. Kan du lide mit profilbillede? Nå, det kan jeg. Er du mest på Facebook eller Skype? Skype. Det er også mig. Hvad er dit yndlingsspil til PC? Nej, det er til mig. Det er GTA, som jeg ikke har endnu, men hvis det er noget, jeg har, så er det Battlefield 3. Hvad er dit? Surgeon Simulator. Okay. Ja, kan du lide Monster Energy og Rockstar og X-Ray? Ja, Det kan jeg også. det kan du også. Er du homo? Nej, Det er jeg heller det er ikke. Synes du, din mor er lækker? du er. Nej, jeg og heller det synes du. Nej. Kan du lide at se Fanboy, Chum Chum og Svampebob? Nej, Det kan jeg. Det kan jeg. Kun Svampebob. Okay. Det var vist det. Tja, så ses YouTube. Hej hej. hej hej.